Jeg skal lave det her først. Yes, yes. Okay. Altså, yes. Jamen, yes, altså. Imens vi venter, så kan I vel bare høre lidt musik imens, eller reklamemusik imens vi laver lidt. Thank you.
oplever dårlig forbindelse til videoen. Det må I være opmærksom på. Og vi kører videre. Og vi er tilbage. Det var en rigtig dejlig god pause på 9 minutter. Håber ikke lige at spilde jeres tid.
Hallo? Jeg synes ikke, jeg kan høre ham derinde på serveren. Jeg tror lige, jeg inviterer ham på party. Skal se, om han er inde. Det er han. Hallo? Ej, nu bliver jeg forkølet igen. Ja, det var en dejlig pause. Var det en dejlig pause? Gjorde du det? angående det, jeg skal også lige nævne noget. Ej, det er bare lige meget. Jeg går bare hen og spiser. Jeg går bare ned på Mac'en, for den ligger så tæt på, så går jeg bare ned på Mac'en i morgen. Ja. Nej, djævelyn. Ja. Det er bare fordi, jeg lige har lavet en leg. Vindermodning. Jeg går lige, du kalder det en vindermodning, men det gør ikke så. Ej, det bliver lidt irriterende. Hvad er det, du laver? Det der, det... Det lægger lidt hos mig. Hvad er det, du putter på? Jeg tror, jeg har pollenallergi. Det er ikke så godt. Nej. Det er rigtig, rigtig dårligt. Jeg ved ikke lige, hvordan man kan se mest dum ud i spillet. Jeg tror, det er sådan her. Værdien er på 85.000. Det kan jeg ikke se. Den er en halv fyldt. Hvorfor køber du supplies? Vi har faktisk en seer. Lul. Okay, så vi har fået en kommentar på den livestream, jeg er i gang med. Vil du høre, hvad det er? Your livestream is lit. Check out our remixes and subs to your channel. If you want, you can edit.
Synes du det? Jeg startede bare sådan midt imellem stue og væk. Kan du lige join? Se hvad der holder i min ting ting. Har vi tjent 5.000 eller den hvad hedder det? Altså værdien i bunkeren, den kom op på 85.000. Sådan, jeg ved ikke lige hvorfor. Nå, men det er meningen, at vi skal se dumme ud. Jamen, hvis du kommer herhen, så kan jeg lige se, hvor dumt det ser ud. Jo, det ser sjovt ud. To sekunder. Er det fint? Nej, jeg skal lige se dig. Hallo, jeg kan ikke se dig. Hvad for noget? Den her vej. Sådan her. Ej, hold, kom lige. Jeg vil også gerne se sådan noget. Hvordan vil du se ud? Den der? Vigtig viden. Har du set, hvor jeg er parkeret lige der? Ej, hvad? Jeg troede, de var her. What? Nå. Altså, jeg har brugt 9 minutter af min stream bare på ventetidsmusik, så... Det... Okay, vi kan sælge det her for 127.000. Hvad? Nej, nej, nej. Jeg ved ikke, skal vi have den fuld? Den er halvvejs. Det er mig et mail. Kunne du ikke droppe nogle skud? Drop. Du skal droppe. Vi begge to bestiller Hydra. Nej, bror, nej, lad være. Jeg har bestilt en helikopter. Der er god til spektro. Faktisk, ja. Nej. Kom i, hop ind. Nej, ja, der er deres. Hop ind. Vi har 29 minutter. Og jeg snotter meget. Den holder inden der. Den passer meget til Human Labs. Hvad er det? Jeg har ikke nogen venner. Tak. Ah,
Ej, nej, jeg får kølet, mand. Det kan jeg ikke. Yes. Det var det, der var meningen. Jo. Når jeg får subs. Når jeg gør. Så er vi her. Og det er de der rayguns, er det ikke? Oh yeah. Så skal der skydes. Og jeg lander lige sådan lidt sådan. Ja. Okay, men altså, jeg har ikke prøvet at dø så med en railgun. Og jeg hacker lige systemet her. Nej, jeg har en idé. Jeg hack. Jeg sætter lige helikopteren, så du kan skyde med minigun, ikke? Og så hacker du. Nej, så hacker jeg. Nej, jeg skal lige være klar på den. Jeg sætter sådan, så man kan bruge minigun indad. Er det her? Jo. Jeg er klar. Og jeg har fundet ud af, at hvis man flyver i luften, ikke, og der er en nede ved minigunsene, så kan du trykke på en sideknap, så du skifter fra minigun til den anden minigun. Og det har jeg ikke vidst i al den tid. Nå, det ved jeg godt. Jeg ved ikke, hvor du er. Du må ikke dø. Du er min bedste ven. Ja, okay, hvad er det? Ja, hvad spiller du? Gør du? Gør det ikke så godt. Pas på. Så er det sted. Ja, jeg har slet ikke mistet noget, så det gør ikke så meget. Jeg skal virkelig passe på nu. Jeg dør. Shit, du er nødt til at passe på mig nu. Nogle sekunder. Jeg skal lige have noget arv eller noget. Mere liv. Yes, så er jeg klar igen. Hvad? To sekunder. Det er svært at ramme. Jo, jeg skyder døren, du skyder, okay? Kom tilbage.
kommer, han kommer. Fik ham. Hvor er han henne? Ja. Godt. Tilbage til den. Nu kommer den ind til. Jeg skal lige have noget mere armor på. Vi tager helikopteren tilbage. Og der er en derovre. Kan vi ikke ramme ham, eller hvad? Ram bilerne! Skyd bilerne! Jeg flyver. Du skal tage minigunnen. Og der skifter du lige side. Prøv lige skifte side. What, det er nice. Kan man gøre det i first person også? Kan du ramme? Kan du ramme? Drej til den anden side. Jeg tænkte bare, så drejer jeg den anden side. Og hold da, jeg flyver lige tilbage. Ej, jeg gider ikke lande. Lol. Kan du godt se, at den holder i luften? I min gik vi ikke ind i hinanden. Så yes. Næsten fuld.
Hvad er det? Hvad var det? Men hvad skete der? Fik vi ikke våbnet? Sidste mission. Skal vi se, hvad det er? Supplies are recut manufacture weapons or research modifications they can be stolen from a range of sources or a free can be paid to have supplies delivered directly to the bunker. Okay. Så det her, det er altså en af de andre missioner, som vi skal lave. Steal the supplies. Vi tager helikopteren den her gang herover. Ej, nej, nej, jeg snottede. Det siger du hver gang. Du flyver den her gang. Du flyver, du flyver, du flyver. Hvad? Hvorfor kom der frem hurtigere? Jeg tager lige min egen. Nej, men det er bare sådan, at vi gør. Kom. Det lægger også mig. 2 sekunder. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan heller ikke få min til at køre. Min ryster. Nå, nu vil jeg gerne. Nu vil den gerne køre. Kør. Hvad skidt der der? Køre. Nå, den er skyde. Nej, jeg ved det ikke. Måske skyde. Okay, så skyder jeg. Nå, gør den ned. Man skal virkelig passe på, at man ikke kører galt herover. Der er sådan en flod. Ja, præcis. Så hvad mener du? Special vehicles? Nø. Det ved jeg egentlig ikke. Åh, oh, nej. Åh, oh, det er tæt på. Vil du gerne lige vente på mig? Kommer ud af det. Bare kør, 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 kør. Har du nogensinde undret dig over, hvor udsigtsrørene sidder på sådan en her? Har du? Købte du... Shocken først. K
købte du lastbilen, før du købte den her? Så sparede du de penge. Den kan skyde, og den kan holde til lidt. Nej, vi begge to. Nej, vi begge to holder sådan foran, så vi kan sidde ved vores gunner. Åh, de kommer i helikopter. Du siger til, når vi skal skyde. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Oj. Shit. Jamen, det klarer de godt selv. Udu. Bare tag den og køre. Eller bare hop. Okay, du tager den der, så tager jeg en anden bil, okay? Bare tag og køre. Køre. Ja. Yeah. Bortset fra den her, den ryger. Og jeg tager mig af dem. Det, ja, det bliver når den her stopper. Nå, okay. Jeg sidder bag. Der er mest beskyttet. Ej, det er flyvemaskinen, der gør det her. Settings. Ja. Nej. Nå jo. Ja. Det er noget til Matrix. Kigger lige. 2 sekunder. Ja, det kan jeg godt tænke. Kører ret godt. Jeg skal bare lige se, om jeg har noget labo med.
Så ja. Jesus. Så. Så er vi ready igen. Har vores supplies er fuld. Skal vi gøre noget ved det? Hvad er det? Hvad er det? Good work. Hvad skete der? Nå. Det sker egentlig også. Vi skal... Hvad er det der stock level? Hallo? Hvad er det der stock level? Hvad? Spyt lige lortet ud, så kom i gang. Ja, det ved jeg godt. Okay. Okay, men vores supply er fuld, så vi skal bare sælge den nu, eller hvad? Skal vi bare gøre det nu, så? Okay. Er du klar? Jo, det gør jeg. Gør jeg ikke? Det er der er monster truck. Se, vi skal delere 5. Kom nu. Er det? Det skal jeg gøre også, kom. Vi skal bare lige se stederne. Hold. Okay, det er faktisk fint nok. Kan du lige sætte waypoint? Det er lige meget bare en af dem. Prøv lige at gå i first person og kigge, hvordan det ser ud. Godt. Altså, monster trucks. Facebook. Altså, altså hvorfor Facebook? Jeg bruger det meget. Så du kan meget, eller du kan lidt?
Sådan er det også med mig. Jeg elsker at køre sådan nogle her. Så yes, vi kører bare derudad. Hvad med, at du tager et jetfly? Det ved jeg ikke, bare for sjov. Så kan du tage et jetfly eller et eller andet, så kører du bare. Eller en tank eller et eller andet. Bare, vi får ikke politiet efter os, så længe du ikke skyder nogen. Hvad vil du have? Eller hvad hvis vi kunne finde sådan en helikopter med krog, og så kunne du bare flyve mig afsted? Jamen det er det. Okay. Hvorfor? Er du? Skal jeg hente dig? Du er helt derovre. Det her er ikke så fedt. Virkelig ikke fedt. Kan du tjene deres biler? Så lige hvor jeg er der her. Jeg kan ikke få den ud. Når man synes, der er 10 minutter, kommer man, hvad finder vi på? Jeg må finde på et eller andet. Måske herovre er der noget. Er der tanks? Det værste er, at den kører på barehjul en gang imellem. Find et jet eller et eller andet. Det mener du ikke. Nej, jeg kan ikke komme ud herfra. Jeg kan virkelig ikke komme ud herfra. Hvad skal jeg gøre? Hvorfor? Jamen, jeg vil... Jeg skal finde en helikopter med krog nu. Ja, det var de penge. Det var lige 100.000. Hvordan? Nej. Ja, det var 100.000, der var lige der. Det var... Hey, jeg har fundet en vej ud. Fedt.
Jeg kan godt lide, at jeg sidder sådan, åh nej, det var bare lige de penge og alt muligt, og så finder jeg sted. Nu skal jeg virkelig skynde mig. Hvordan fandt du egentlig min stream? No. Nej, nej, nej. What? Det er sygt. Og du havde fuldstændig ret. Tralala. Men mister man det så? Det tror jeg ikke. Nej, jeg skal aflevere det. Altså, hvad hvis jeg ikke får afleveret noget af det? Ikke så fedt. Hvis ikke man får afleveret det, kan man da bare gå til at lægge den tilbage i sin bunker, jo. Træls. Så giver det ellers ikke så meget mening. Skal jeg tilbage og hente den nye hver gang, eller hvad? Skal jeg hele tiden tilbage og hente den nye, eller er det her kun én? Okay. Det var en. Sådan 7.000, tror jeg, eller sådan noget. Jo, en femtedel. Eller, hvad? 127.000. Jeg får en femtedel af det. Nej, det ved jeg godt. Men det var mega lidt, jeg får. Og så kommer der også helikopter og alt muligt, for eksempel. Ej, nej, nej, jeg var træt. Fedt. Tanken? Kan de? Ej, kan du lige hjælpe mig snart? Tag et jetfly eller andet. Der er to helikopter, der skyder efter mig. Der er to helikopter, der skyder efter mig. Til sidst ender jeg jo med at dø af det. Ikke mig. I fremtiden så findes der... Nej.
Jeg så sådan en rampe. Men kan du ikke bare tage et jet? Nej. Jeg tror, at den, du skal have fart på, før du kan komme ud. Den ligger den var side, hvor jeg kom ud. Okay, 2 minutter. Okay, jeg kan sagtens nå det her. Måske, eller den her, det er også mega tænende, den her monster truck, ikke? Den kører på baghjul, hvis den allerede står deroppe, og man så tætter fart i. Ja. Ej, nu er der en helikopter. Nu er der sådan en helikopter. Yes, yes. 127.000. Nej. Nej. Jeg har penge. Jeg har penge. Jeg har penge. Looks like you sold out for the right people too. Nu skal vi lave din, skal vi ikke? Nå, men hvad var det, jeg så, jeg skulle hjælpe dig med? Du sagde et eller andet. Jamen, kan vi så lave de andre business missioner? Dem, hvor jeg har 300.000. Ja, jeg har 300.000 på de andre business missioner. Lad os bygge lidt op på det. Jeg inviterer dig bare til det sted. Jamen, hvad vil du have, jeg skal gøre? Ej, jeg går ikke ned til dig. Du kan prøve. Bare find en vej ud. Slap af. Det var lige det svær, jeg havde ikke forventet. Ellers så havde jeg ikke givet den ordentlige omgang røvfuld. Dig? Ej, lad være med det. Gå hen og spis en nu, og så bare gem resten til i morgen. Hvor mange har du lavet? Kun? Havde du ikke mere dig? Havde du ikke mere dig? Så lav noget mere. Dig.
Ej, jeg bliver ved med at køre galt på den her grosser. Kan du ikke bare dø, din sådan... Det koster ikke noget. Kan du ikke dø, søn? Kan du ikke dø? Det koster ikke noget. Hvad? Nej, det gør jeg jo ikke. Hvorfor gik du ud af mit CEO? Men vi skulle lige til at lave de andre visioner. Entreprenør. Jeg ved det godt. Jeg har fået det i skolen. Jeg har fået det sådan som linje. Så jeg ved det godt. Ja. Kan du ikke lige join mit CEO igen? Hvorfor? Kom nu bare. Jo. Ja, det kan jeg også. Jeg ved det godt. Så starter jeg, så tager jeg lige en alene. Kom lige ind, så kan du også tjene nogle penge. Okay, jeg laver 3, men så skal du ikke tage dem, okay? Er du ikke tager dem? Ja. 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 Jeg mister ikke noget på det. Jeg får det samme som... Jeg kan sælge det for det samme. Ah, hvad den måde. Men du skal jo ikke gøre det. Okay. Altså, så længe du smadrer dem, så tager det bare længere tid for os, og... Du ved. Oh, hi. What can I do for you? Let me know what you want, and I'll tell the Pegasus people to get it ready. Mhm. Whatever you want, I'll get them to bring it up to the helipad. 18.000. Mhm. Og jeg har tjent... 6.000. Boss, we've been robbed. Mhm. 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 Ej, det har jeg ikke gjort i virkelig langt. Hvad sker der med special vehicles? Der taber man jo ikke noget. Det plejer jeg at gøre. Står du og kalder mig et røv? Where are you gonna go now?
Hvorfor? Det er sådan noget, man gør. Det er GTA, man. Hvad regner man med? Yeah. Det gør jeg. Det er jo sådan det handler om. Jo, det handler om at være et røvhul. Og tjene gode penge og damer og biler og være rig og business. Ja. Yeah. Er du... Det forstår jeg ikke. Hvis jeg hvad? Hvis min bukke er helt fyldt op. Eller hvad? Prøv at sige det igen. Hold om. Jeg køber. Så man tjener penge bare på at vente, eller hvad? Men hvad har det med fuld opkrediteret bunker at gøre? Ja, jeg forstår den. Det er mega sjovt. Der er tre crates i kun den her ene lastbil eller van. Så jeg kører bare i en van. Og tjener på tre.
egentlig dårlige ting, jeg synes ved spillet, det er, at jeg synes ikke, det er realistisk, når man kører i bil. Der er en gearstang, og der er gearkasse, altså der er det hele, ikke? Og der er håndbremser og alt muligt, men man bruger den ikke. Det synes jeg er lidt nederen. Jamen, altså, det synes bare, man godt kunne sådan gøre, så personerne i spillet sådan bruger dem, sådan, så man kan se det agtigt. Okay, jeg har deleted dem nu. Kan du lige komme ind nu? Det er værd 400.000 nu. Kom nu. Inviter mig lige til dit hus hurtigt, så jeg kan komme med ind, så jeg ikke keder mig. Please. Hallo. Inviter mig lige. Nej, men inviter mig. Til dit hus. Inviter mig. Ej, har du også et værelse? Det har jeg ikke i mit andet. Jeg ved ikke lige, hvad det gør. Er det de våben, du har derinde? Må jeg se, hvor mange penge du har? Nej, 500.000. Jeg har haft en fuld, hvor jeg havde sådan 500.000. Jo. I guess. Jo. Jo. Did I mention that I have an MBA? Oh, hi. How can I help you? Sådan er det med mig. Min den er fuld. Kan jeg ikke lige se den der garage, du har, som du taler om? Hvis det er okay for det. Jamen lad mig se. To sekunder. Jeg er ude for dit office. Og hvad meget koster det der hus? Ej, hvordan kan du have så mange? Jeg forstår ikke lige garagen. Er det ligger ikke et helt andet sted end? Hvorfor kan jeg ikke have sådan en garage i det sted jeg har? Hvordan? Ja, garage. Eller hvad? Garage, så trykker på garagen. Eller hvad? No. Jamen jeg har det. Jeg skal bare lige se her. Ja.
1,9 millioner. Hvad? Den der bil kan jeg godt lide. Kan vi ikke lige prøve den her? Den her, jeg vil rigtig gerne prøve den. Jeg har aldrig prøvet den før. Du er nødt til lige at tage den ud først. Oh, har du den der Bugatti? Har du den virkelig? Okay, vi tager lige den der bil herover først. Hey. Er den her tunet? Det er en mudshop. Nå, man har sådan en. Koster det også penge? Hvor meget koster det? Det er jo godt nok lang tid siden. 2 sekunder, jeg skal lige ind og se, om man også kan lige få den på min. Nej, det ved jeg godt. Sådan der. Lightning. Diamanter. Sådan her. Sådan her. Anden floor. What, det koster meget egentlig til sidst. Lightning. Ting. 2A. What, det er dyrt jo. What, det er dyrt. Lightning. Diamanter. Tredje. Ja, den skal med, den skal med. Hold da så er det, okay, 5,8 millioner. Er det det værd? Ja. Hvorfor? Jeg vil gerne have 3. Jeg skal have til 60 biler. Mhm. 5,8 millioner. 20 sekunder. Uh, 5,8. Okay, så jeg kan få en til 579 kroner. Ja. Er det en dum idé? At købe et chartkart til 8 millioner for 580 kroner. Ting og sager. Hvorfor har du hej i gulvet? Jeg ved ikke. Må jeg lige køre i den? Du har virkelig faktisk et fedt sted, kan jeg se. Ja, det er sted. Vil du se, hvor jeg holder sted?
Vil du se, hvor jeg holder sted? Er det det? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det er billigt eller noget. Jeg synes bare, det er fint og godt. Indgangen. Okay, kan du lige join den her? Det er det med at købe en modded account. Enter with nearby. Hvad er klokken? Det er nok 12. Boss. Hvordan ser du ud i dit tøj? Vil du gerne have at ændre det? Okay, skal jeg lige ændre dig? Hvordan ser du ud? Du siger stop. Fint nok, mange. Det er så faktisk fedt ud, det der. Er det? Nej. Sådan der. Altså, jeg har det dyreste inde i kontoret, det kan du godt se, det er det dyreste design. Jeg har også pengeskab, men jeg har ikke gunlocker, for det kunne jeg ikke lide. To sekunder, jeg skal lige... Ja. Nej, men jeg har ikke 500.000. Indtil det bliver betalt. Jeg har bestilt lige en helikopter, som er udbetalt. Kom lige med. Eller der bliv. Let me know. Hi there. What do you need? Jeg ved ikke lige, hvad vi tager. Hvad mener du? Jeg har en idé. 3. Ja. Sure. It's on the way to the helipad. Er det? Oj, du flyver. Au. We've already musikken dog. Ej, eller den mission. Hvad gør vi? Jeg hopper ud og nakker dem, okay? Eller hvad gør vi? Jamen, der er en båd derovre. Jeg dabbede, mens jeg var i vandet.
de er virkelig, ja. Ja. Det er jo helikopteren, der gør det. Okay, gider du lige hen og samle mig op? Kan vi? Det var et virkelig dårligt tidspunkt, jeg har ved. Er det? Det er det billigste. Jeg har det største. Ja, så kører jeg tilbage til... Ja. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. I'll bring it by. Jeg er i gang. Oh, no.
Okay, nu er det værd 400.000. Nej, 500.000. To. Hvad mener du? Nej, vi har to. Nej, tre. Skal vi ikke lave en mere? Nej, vi mangler 4 minutter, så kan vi lave en til. Jamen, 4 minutter. That I've got 2 degrees, both in finance. Jeg prøver at finde et crew. Okay. Okay, hvis du inviterer mig til det. Er det det der AH? Er det det der er? AH? Andhelms Army? Jeg tror, jeg rydder session nu. Ja, jeg røg ud. Skal vi gå i seng, eller hvad? Ej, gør det nu. Gør det nu. Gør det nu. Hvad så? Yes. Så slutter jeg af med streamen.